En klog mand sagde engang, at lyden udgør 50% af filmoplevelsen, og kun få har påvist den påstand lige så godt som den tredobbelte Oscar-vinder Richard King, manden bag lydsiderne til storfilm som Master and Commander, Inception, War of the Worlds og The Dark Knight. Nu kommer Richard King til Danmark for at deltage i et 2-dages seminar på Filmskolens Efteruddannelse i København. Den 30. juni og den 1. juli vil King diskutere sin kreative metodik og sit hæderkronede CV, og vi fik talt med den danske lyddesigner Peter Albrechtsen, som modererer seminaret, for at høre, hvad deltagerne har i vente. I løbet af vores 2-dages seminar, så vil vi selvfølgelig gennemgå mange af de forskellige film, han har arbejdet på de sidste 10 år, og tale om det markante samarbejde, han har sammen med instruktører som Christopher Nolan og Peter Weir og P.T. Anderson. Ikke mindst sammen med Chris Nolan har de simpelthen været med til at opfinde en helt ny måde at arbejde sammen på i forhold til, hvordan man bruger lyd og musik i hele postproduktionsfasen. Så det er rigtig interessant at høre mere om. Samtidig er Richard King en af dem, der er rigtig dygtig til at dokumentere al efterarbejdet på en film. Så vi vil også komme til at kigge på en masse af det råmateriale, som han har lavet til hver film. Han optager en del video og har også selvfølgelig en masse lyde liggende. Det der er et af de særlige ting ved Richard King er, at han nærmest ikke bruger arkivlyde. Alle lyde bliver optaget. Ofte på de film, han arbejder på, der arbejder han op mod et år for at få samlet alle de lyde, som bliver brugt. For at være med til det her Richard King-seminar, kræver det jo ikke nogen speciel lydfaglig viden. Tværtimod er noget af det, som Richard King og jeg har talt om, det er, at vi gerne vil undgå at være alt for tekniknørdet, men tværtimod tale meget om det kreative udtryk. Det kreative udtryk er det særlige. Det er ikke specielt spændende at tale om, hvordan computer er skruet sammen, men det er rigtig spændende at tale om, hvordan de her meget, meget markante lydsider og meget store, spændende film er lavet og skabt, og alle de kreative tanker, der ligger bag. Et fornemt eksempel på Richard Kings lyddesign er drømsekvensen i Inception med Leonardo DiCaprio og Ellen Page, der sidder på en fortovscafé i et slags drømmenes Paris, og pludselig imploderer hele verden omkring dem. Her er det værd at tænke på, at i langt de fleste film, så vil alle de her små eksplosioner, vi ser, bare have lyden af en eksplosion. Men nej, Richard King bruger ikke nogen lyd af eksplosioner. Han bruger for eksempel hvalbrøl og andre lyde, som gør, at det her er en særlig drømmende verden. Det er et særligt univers. Det er sådan noget, der er med til at gøre Inception til en helt særlig oplevelse, og med til at skabe dens unikke personlighed. Let me ask you a question. You never really remember the beginning of a dream, do you? You always wind up right in the middle of what's going on. I guess, yeah. So how did we end up here? Well, we just came from the Think about it, Ariadne. How did you get here? Where are you right now? We're dreaming? You're actually in the middle of the workshop right now, sleeping. This is your first lesson in shared dreaming. Stay calm. Stadig kan nå at melde dig til seminaret. Du kan læse mere om arrangementet og om, hvordan du tilmelder dig på Filmskolens Efteruddannelses hjemmeside efu.filmskolen.dk. Prisen er 1.095 danske kroner, og deadline er 28. maj.
Films TV deltager naturligvis også og interviewer efterfølgende Richard King. På gensyn. Husk, at du kan finde alle vores tidligere Films TV-udsendelser på Films under Films TV-fanebladet og også på videovideo.dk, i iTunes og via vores gratis videovideo-app.